Jeg hedder Line Salmonsen, og jeg er 18 år, og jeg gik her 09-10. Hvordan tænker du tilbage på din tid på Aagaard? Som en lærerig tid. Jeg har lært meget om alting, om mig selv, om hvordan man skal være over for andre mennesker i forskellige situationer. Jeg husker særligt det øjeblik, hvor vi gik ud af FOM Horsens, hvor vi simpelthen forlod gulvet, og det var simpelthen den mest sindssyge oplevelse, jeg nogensinde har prøvet. Så det var simpelthen, ja, tårerne de væltede frem, og det var mega fedt. Der var proppet, altså folk de væltede jo rundt derinde, og alle sædepladser de var simpelthen fyldte, og der var lys, og der var konfetti, og folk de stod og hudede og klappede, og jamen, det var så sindssygt. Det var virkelig sindssygt. Hvad med det der med at bo i lejligheder? Hvordan var det? Det var fedt, fordi man lærte ligesom at håndtere forskellige situationer, når du boede 8 piger sammen. Det var svært nogle gange, men ja, altså man skulle have det hele til at fungere. Og det var også, altså det var udfordringer til tider, men det var mega fedt. I stedet for at bo på en gang eller et eller andet, fordi der var mere sammenhold i det. Og du var lidt ligesom sådan en lille familie, kan man sige. Så man følte sig bare tryg, og man kunne bare være sig selv. Og bare rende rundt uden make-up og lade være med at tænke over, hvordan man så ud. Og, fordi man blev bare accepteret, som man var. Hvad skete der med dig i den periode? Jamen altså, jeg har udviklet mig på forskellige måder. Jeg synes, jeg er blevet mere voksen og mere ansvarsbevidst over for mig selv. Og hvordan man er over for andre mennesker. Føler du, at der er noget af det, som du tog til dig herude, som du efterfølgende har kunnet bruge? Altså alt hvad vi lærte af kompetencer herude, det bruger jeg i min dagligdag på gymnasiet. Hvordan man skal håndtere forskellige situationer over for sin lærer og over for sine medstuderende. Så det bruger jeg helt vildt meget. Så det er jeg super glad for, at jeg har fået med herfra. Altså, der er så mange ting, man bare vil gå glip af. Alt er simpelthen fedt ved at gå på efterskole. Det synes jeg, alle de skal have chancen for. Om det så er Aagaard eller en anden efterskole, det er lige meget. Bare det at komme på efterskole, det er virkelig noget, alle de burde prøve.